Christian, vi tager imod Silkeborg her på Manjasa Park i morgen. Et hold, som har slået jer 2-1 to gange tidligere i sæsonen. Er det et hold, I står godt eller skidt til? Ja, når vi har tabt to gange til dem, så står vi som udgangspunkt skidt til dem. Men jeg synes, at de særdeles til sidste gang, som var her i foråret, da vi tabte 2-1, der blev vi godt fra os. Spillede en god kamp, hvor vi fik skabt mange chancer. Og selvom Silkeborg er et rigtig godt spillende hold og har rigtig mange dygtige spillere, så synes jeg, at vi formoder at matche dem på mange parametre. Og det skal vi se til, om vi kan få til at lykkes i morgen igen. Hvad skal vi gøre for at få skoven under dem i morgen? Jo, men vi skal spille med et stort mod. Det er vigtigt, at vi som... Vi i store dele af de to seneste kampe har spillet for at opnå noget og ikke undgå noget. Og det er det, der skal komme til udtryk for os i morgen, hvis vi skal lykkes. Vi er i en situation nu, hvor vi stadigvæk kommer lidt fra baghjul. Og det skal vi forvalte på den måde, at vi kan gribe kampen lidt anderledes an end mange af de hold, som der er lidt mere pres på. Og det håber jeg, at man kan se i morgen. Og nu kommer du selv lidt ind på det. De seneste runders resultater gør jo, at vi pludselig er med igen. Hvordan er stemningen i truppen inden sådan en vigtig kamp inden i morgen? Den er god. Den er rigtig god. Det er den altid. Selvfølgelig har det meget at sige, om vi vinder eller taber. Men vi har et godt sammenhold. Et fantastisk omklædningsrum. Vi har nogle spillere, der godt kan lide hinanden, og vi går gennem ild og vand for hinanden. Og det er vigtigt, det kan bringe os langt, og det kan bringe os langt her i slutspurten. Selvfølgelig er stemningen bedre, når vi vinder, end når vi taber. Men vi er gode venner uanset. Men det er jo selvfølgelig, at det er i det, at når vi vinder, så er der lidt mere selvtillid og lidt mere tro på tingene. Det skal vi se, om vi kan se i morgen. Og så her til sidst, hvad bliver din rolle i morgen? Ja, den bliver som altid de sædvanlige ting. Jeg prøver at gøre, hvad jeg kan for at hjælpe mine holdkammerater bedst muligt. Jeg er ikke den store individualist. Det er nok ikke nogen hemmelighed for nogen. Men jeg prøver at bidrage med det, jeg kan i forhold til duelspil og positioneringer. Hjælpe mine holdkammerater, gøre dem bedre. Så det må vi se, om jeg kan fortsætte med i morgen også. Tak for det. Så.